Godmorgen, guys. Så er det lørdag morgen, og det er min fødselsdag. Yay! Jeg er lige vågnet, og jeg er temmelig træt. Men ja, nu vil jeg gå ned og få noget morgenmad. Så har jeg fået lavet dejen til bollerne. Det står lige her og hæver lidt. Og så har jeg lige dækket bord herude til eftermiddag, hvor jeg har nogle veninder, der kommer på besøg. Og prøv lige at se, hvor flot jeg har gjort det. Det er totalt børnefødselsdagstema. Og min mor, hun har lovet at købe nogle balloner senere, så der skal også lige pyntes med lidt balloner. Jeg har lige fået sat bollerne til hævning igen, og nu tænker jeg faktisk lige vil være svare lidt på nogle fødselsdagsbeskeder. Er I klar? Er I klar til at se? Kom så! Det er nu! Det tror jeg godt. Jeg har aldrig prøvet at have sådan, og det kunne vi godt have gjort. Hey guys, så er klokken blevet lidt over 6, og tøserne er lige smuttet. Og om lidt, der kommer Kaspers forældre. Kasper er min kæreste. Og han er allerede kommet. Og så skal vi sådan set bare spise noget lækker mad og hygge. Så indtil videre har dagen bare været mega god og hyggelig, og jeg har fået nogle gode gaver, og ja, været i det bedste selskab, så jeg kan bestemt ikke klage over noget. Kasper? Ja? Er du blevet sat i gang med arbejde? Ja, skal jeg vise mig på min gode side af jer. Mens jeg har gjort mig klar. Yay. Men nu er der blevet pyntet op til voksen, lidt mere voksen. Hygge! Ej, jeg kan allerede se det. Chokolade! Og mere chokolade. Okay, nu skal jeg lige vælge ud af det her. Det er godt pakket ind. Skal jeg passe på? Nej, prøver du ikke. Det kan ikke gå i stykker. Nå, er det over for Kasper, eller hvad? Ja. Vil du vende med at pakke op? Jamen, jeg har kun bakket en op. Nå. Strømper. Hjemme strikket. Nej. Ej, hvor er de søde. Min mors faster. De er søde. De julesover. Går med til vinter. Ej, hvor er de fine. Nu lægger vi lige det her vej. Magasin! Yay! Skal du bruge penge?
Ej, tak. Det var sødt af dig. Det glæder jeg mig til. Håber du kan bruge det. Det kan jeg. Jeg skal gå amok i beautyafdelingen i magasin. Ja, hvad har jeg lært? Man kommer ikke langt i magasin på 100 kroner. Ja. Hvad har du ellers fået? Ej, fint. Jeg har fået mere chokolade. Kæmpe chokolade. Og duftlys. Så har jeg fået lidt tøj af min mor og far. Og et gavekort til Matas. Peeling fra hud- og dårsunder. En foundation fra Estee Lauder. Og undertøj. Tada! Jo, det er nye sokker. Er det søndag, og jeg har min familie på besøg, eller jeg er hjemme med mine forældre, og så har jeg besøg af mine to storesøstre, og min svoger, og mine to små niecer, og min kæreste er her også. Og vi har bare spist brunch og hygget her til formiddag, og jeg ved faktisk ikke, hvad klokken er, jeg tror, den er over middag eller sådan noget. Og vi leger gemme og hygger og alt muligt, så det er meget hyggeligt. Det er rigtig, rigtig dejligt at have besøg, og ja, jeg synes bare, at det har været nogle gode dage, og jeg er blevet fejret helt vildt godt, synes jeg. Jeg har i hvert fald ikke noget at klage over. Og om en uge, der holder mig og min kæreste sådan en fælles fødselsdag for alle vores venner, så jeg er faktisk ikke færdig med at fejre fødselsdag endnu. Så er alle gæsterne faktisk smuttet hjem. Min kæreste, han er også lige taget afsted. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg lige vil afslutte den her fødselsdagsvlog. Jeg håber selvfølgelig rigtig meget, at du kunne lide den her video, og du må rigtig gerne lige give den et like, hvis du kunne. Og husk at subscribe til min kanal, hvis du vil følge med, når jeg uploader nye videoer. Og ellers er du selvfølgelig også velkommen til at følge med ind på Instagram og på bloggen. Ja, men til sidst er det bare at sige tusind tak, fordi du så med, og så må du bare have det rigtig, rigtig godt, indtil vi ses i min næste video, forhåbentlig.